hver 2 minutter og 40 sekunder om at reloade. Hey, Charlie! Lige amok, han var i vejen her. Bare dårlig, eller hvad fanden sker der, mand? Videre. Fuck, hvor de holder det tag i der. Er der ikke nogen, der er ammo, eller hvad? Herovre! I kan have kastet granatdynamitter eller et eller andet om det hjørne der. Jeg skal passe på. Det er umuligt at spille mod nogen, hvor de bare fucking løber tilbage på hinanden lyset. Her, man, den. Wow, der var der godt nok hul igen. Hvad er der? Fuck. Ja, ham der er fuld. Ej, så nu det der. Au, for jer. Ej, han lagger ham der. Hold lige, bliv lige her. Eller hvad er det, på vej op derovre? Mig, den der, du kører i. Det er folk, der bare ikke dør. Hvor mange gange skal man ramme en LAV, før folk dør?
Jeg har lige fået den der robot der. Hvis fandme det ikke, det var dig!